Hej og velkommen til Skønhedslaboratoriet. I dag så skal vi kigge nærmere på et spørgsmål, som rigtig mange af jer seere har skrevet ind til os med. Nemlig, hvordan får man tykkere og længere hår? Det forstår vi godt, at I gerne vil vide, og derfor tager vi i dagens afsnit et kig på nogle af internettets mange tips og tricks. Vi skal blandt andet snakke om hairgummies virker, eller om hårvækstfremmende sera gør en forskel. Allerførst så skal vi lige have styr på, hvordan hår rent faktisk vokser. Og som vi også har talt om i et tidligere Skønhedslaboratoriet afsnit om vippeserum, så bliver alle hår dannet nede i hudens porer, hvor der ligger en hårsæk. Hårsækken laver et protein, der hedder keratin. Når keratin bliver lavet, så dør det faktisk rigtig hurtigt igen, og der bliver dannet nyt keratin nedenunder det gamle, som så bliver skubbet op. Det bliver skubbet op og skubbet op og skubbet op, indtil du til sidst kan se det som et hår på hudens overflade. Jo længere den her keratinkæde er, ja, jo længere er dit hår. Men på et tidspunkt så stopper hårsækken med at producere keratin, fordi den går ind i en såkaldt hvilefase. Det betyder, at det hår, du allerede har, bliver siddende i en periode, hvorefter det vil falde af. Det har du helt sikkert selv oplevet, når du enten vasker hår eller rærer dit hår, og der falder nogle hår ud, uden du overhovedet kan mærke det. Det er helt normalt, og det betyder bare, at der er nogle hårsække, som er gået i hvilefase. Hvilefasens varighed er meget individuel, men et groft estimat for håret på hovedet er, at hårsækken hviler i cirka 3 måneder. Derefter så begynder den at producere et nyt hår. Heldigvis er håret så smart indrettet, at hvilefaserne er forskudt, sådan så du hele tiden har noget hår på hovedet. Men hvor langt kan håret egentlig blive? Det er igen meget individuelt, og det afhænger af, hvor lange vækstfaser du er født med. Man siger, at hovedhårets vækstfase varer mellem 3 og 5 år, alt afhængig af dine gener. Dit hår vokser cirka med en hastighed på 0,35 mm per dag, og det svarer til 13 cm årligt. Vi kan lige prøve at lave et lille regnestykke. Hvis din vækstfase er 3 år, så vil dit hår højst sandsynligt ikke kunne blive længere end 39 cm langt. Hvis du derimod har en vækstfase på 5 år, vil du opleve hår, der stopper med at vokse lige omkring de 65 cm. Før vi dykker rigtig ned i at snakke om hårets tykkelse, så skal vi lige slå fast, at håret kan være tykt på flere måder. Enten kan du have rigtig mange hårstrå, eller også så kan det enkelte hårstrå være tykt i sig selv. Begge dele er hovedsageligt bestemt af genetik, og ligesom vi kan være født med en særlig hårfarve, så er vi også kodet fra fødslen af til at have en særlig hårtykkelse og et bestemt antal hårsække til at producere hår. Det ændrer sig dog en lille smule gennem livet, fordi når vi bliver ældre, så har vores hår det med at blive tyndere, og vi får også færre hårsække, som rent faktisk producerer hår. Hvornår den her proces starter, det ved vi ikke så meget om. Nogle forskere mener, at hårets udtynding starter nogenlunde samtidig med, at vi begynder at få grå hår. Det betyder for nogen, at det sker i 30-40 års alderen, og for andre sker det først senere. Der er også nogle midlertidige tilstande i kroppen, der gør, at man kan opleve at få tyndere hår. Det er eksempelvis, hvis man er stresset, hvis man har eksem i hovedbunden, hvis man lider af svamp i hovedbunden, eller hvis man får kemoterapi. Den her type hårtab vil heldigvis ofte kun være i en periode, hvor efter håret vil begynde at vokse normalt frem igen. Man skal dog lige være opmærksom på, at hvis man døjer med kraftig eksem eller en svampeinfektion i hårbunden, er det en rigtig god idé at få behandlet det hurtigst muligt, da der ellers kan danne sig arvæv, som kan påvirke hårsækkenes evne til at producere hår fremadrettet. Hvis du ikke fra naturens side er udstyret med det længste, smukkeste og tykkeste hår, eller måske oplever, at dit hår er udtørnet en lille smule, så har du måske allerede hørt om nogle af de her tips og produkter, vi skal til at tale om nu. Det første produkt, vi skal snakke om, er såkaldte vitamin gummies, som basically bare er en vitaminpille, der indeholder vitaminer og mineraler, såsom zink, biotin og B-vitamin. De her vitaminer skulle efter sigende styrke håret, men man skal virkelig væbne sig med tålmodighed, fordi vi skal lige huske på, at håret er dødt. Hvis du starter med at spise de her vitaminpiller, så har det altså intet effekt på det hår, du allerede har på hovedet. Selvom du så tager de her vitaminer i en lang periode, så er det altså heller ikke sikkert, at du overhovedet ser nogen effekt. Kroppen kan nemlig kun optage en vis mængde vitaminer, og det betyder, at for at du skal kunne se en forskel på din hårvækst, så skal du altså være i vitaminunderskud til at starte med. Og det er langt de fleste af os ikke, hvis vi får en varieret og normalt sund kost. Det næste produkt, vi skal kigge på, er et hårserum, som indeholder ingredienser såsom pantenol, hvedekimolie, hvedeprotein og mentol. Det skal så masseres ned i hovedbunden for at øge blodtilførslen. Det er faktisk ikke en helt ny tankegang at øge blodtilførslen til væv for at stimulere væksten i vævet. Men der er dog intet i forskningen, der tyder på, at der er en sammenhæng mellem blodtilførsel og hårvækst, så det er heller ikke noget, vi kan anbefale herfra. Måske du har hørt om silica, som er et bjergmineral, og det er ret kendt i negleverdenen, hvor det skal kunne styrke neglene, og nogen påstår, at det så også kan styrke håret.
Desværre må vi igen skuffe her, fordi silica kan slet ikke optages i kroppen, og dermed kan det ikke give nogen effekt. Der findes nogle midler, som forskningen har påvist rent faktisk har en effekt på hårvækst, og en af dem er bimatroprost, som blandt andet findes i øjenvippeserum. Desværre har forskerne konstateret, at den her effekt ikke gør sig gældende på hovedhår. Det tætteste, vi kommer på en kur, er de to stoffer, minoxidil, som findes på lotionform, og det receptpligtige finasterid, som findes på pilleform. Begge stofferne har en dokumenteret effekt på hårvækst, men effekten er begrænset og virker i øvrigt kun den periode, hvor du påsmører eller indtager stofferne. Selvom det lyder virkelig fristende at prøve en hårvækstfremmende lotion, så det er ikke noget, vi anbefaler herfra, fordi det betyder, at du skal smøre hele din hovedbund ind 2 gange dagligt resten af livet. Hvis du derimod døjer med decideret hårtab, som kan være rigtig svært at deal med, så vil vi anbefale, at du opsøger din egen læge, som måske kan hjælpe dig med at komme med nogle svar på, hvad der kan afhjælpe problemet. Det ser desværre ikke ud til, at der findes et vidundermiddel til at få længere og tykkere hår, som tingene ser ud lige nu. Men der er dog en række ting, du kan gøre for at holde det hår, du allerede har i bedst mulig stand. Vi kan se langt hår lidt ligesom en trøje, vi går med hver eneste dag i flere år. Der er ikke så meget, vi kan gøre for at forbedre dens kvalitet, fordi håret allerede er dødt, når det vokser ud. Men vi kan gøre noget for at slide det så lidt som muligt, og til det har forskerne en masse gode råd. Noget af det, der er med til at slide på håret, er for hyppig hårvask, det er krasse hårprodukter, det er varmestyling. Derudover så er hårfarvning, opsætning, for meget sol og en usund livsstil også med til at skade dit hår. Hvis vi starter med hårvasken, så fjerner shampoo noget af det hårfedt, som naturligt findes i hovedbunden til at fugte og beskytte håret. Hvis man fjerner det for ofte, så ender håret med at tørre ud, og det får nemmere ved at knække og så slidt ud. Nogle former for shampoo slider mere på håret end andre, og her er der ofte tale om billige versioner, som måske bruger ret krasse, rensende ingredienser, såsom laurylsulfat. Vi anbefaler her fra Skønhedslaboratoriet, at man kigger sig om efter en shampoo, som indeholder plejende ingredienser, ud over de rensende selvfølgelig. Og et ekstra lille tip er at gå uden om såkaldte clarifying og volumegivende shampooer. Koncentrationen af de enkelte ingredienser i shampooen kan du ikke læse dig til ud fra ingredienslisten. Hvis du vil være helt sikker på at få fat i noget af det mildeste overhovedet, så gå efter en baby shampoo. Det fås ikke mildere. Men hvor ofte skal du så vaske dit hår? Faktisk så behøver du ikke vaske mere end 2 gange om ugen, men hvis du alligevel føler, at du har behov for det, så gå som sagt efter en mild shampoo. Husk også at komme noget balsam på dit hår, efter du har vasket det, for at tilføre noget af det fedt, du faktisk lige har fjernet. Apropos balsam, så har du måske hørt, at man helst skal holde det i spidserne, og at det ikke må komme i hovedbunden. Men det er der faktisk både argumenter for og imod. På den ene side, så kan det give problemer med skæl, hvis du vasker dit hår for ofte og i en for kras shampoo. I værste tilfælde kan skæl faktisk få lidt af dit hår til at falde af. Derfor anbefaler nogen, at du masserer din balsam ned i hovedbunden, efter du har brugt din shampoo for at fugte den og undgå skæl. På den anden side så indeholder balsam også en række blødgørende stoffer, som både blødgør håret, men også din hud. Det kan godt virke en smule hudirriterende, hvis det får lov at sidde i kontakt med din hovedbund for længe af gangen, og derfor så anbefaler vi, at man sørger for at få skyllet sin balsam grundigt ud, hvis det er et rinse-off-produkt, sådan så der ikke sidder noget at irritere huden efterfølgende. Hver gang du bruger varme på dit hår, om det så er fra føntør, fra glattejern eller fra krøllejern, så slider du rigtig meget på håret. Vi ved godt, at det selvfølgelig er super nice at sætte sit hår med varme, men vi vil også anbefale, at man prøver at skære en lille smule ned på det, og måske bare bruger det til særlige lejligheder. Hvis vi kigger på hårfarve, så skader det håret ved faktisk at gå ind og ændre på dets kemiske struktur. Det gør det ved at bryde nogle af de bindinger, der holder de lange keratinkæder sammen. Og det betyder altså, at håret bliver sværere og mindre modstandsdygtigt. Hvis man gerne vil undgå den her form for slitage, ja, så lyder det mega kedeligt råd for os af, at man simpelthen lader være med at farve det. En anden måde, man slider håret på, er faktisk, når man sætter det op, fordi der er rigtig meget friktion mellem elastikker og spænder, og så selvfølgelig håret. Vi anbefaler derfor, at man ikke sætter sit hår op alt for stramt, og at man sover med det løst. Kraftig solskin kan faktisk også svække håret præcis på samme måde som hårfarve ved at gå ind og bryde nogle af de kemiske bindinger, der holder sammen på keratinkæderne. Det er UV-strålerne, der er skurken her, og hvis man vil beskytte sig mod det, så vil vi anbefale, at man smider en solhat på, eller køber en særlig sunblock til håret, hvis man skal opholde sig i kraftig sol. Et sidste råd for os af er, at hvis du vil have et sundt hår, så må du også leve sundt. Vi bliver påvirket rigtig, rigtig meget af vores omgivelser og det, vi indtager. Så hvis du er stresset eller sover for lidt, så vil det påvirke din hårkvalitet, ligesom røg og
alkohol også vil gøre det, fordi det simpelthen skader væv. Det var alt for denne gang. Jeg beklager meget, at vi ikke lige kunne præsentere en mirakelkur på langt og tykt hår til jer derude, men jeg vil bare opfordre folk til måske at prøve at elske det, man har, fordi virkeligheden, selvom Instagram måske viser noget andet, er, at det er de færreste, der er disponeret for at have den her lange, tykke løvemanke. Så embrace what you got, girl. Tusind tak, fordi I så med i dag, og vi ses i næste afsnit af Skønhedslaboratoriet. Alt indhold på Check er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea Fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og du kan finde kilder i beskrivelsesboksen. We'll be right back.